Peter, han er her igen i dag. Skal vi lige se, om han har fanget noget? Jeg tror, han næsten lige er kommet. Peter, har du fanget noget i dag? Har du givet den væk? Ja. Nå, så kan du ikke blive filmet, jo. Ja, ja. Nå. Ja. Går I og fanger vores fisk, eller hvad roer de med? Jo, det gør vi da. Ja vel, hvor er den henne? Okay. Du tager vores havørter igen, ja. Og så har han fandt i turen derovre også, havørterne. Ja, hold nu lige op. Hvad skal du med alle de fisk, du selv arbejder på dambrug? Det er ham der. Nå? Det er ikke mig, der fandt dem. Ja. Så er dig, der fandt guldørn. Nej, jeg har fandt de her træer. Nå, ja, fordi det er dig, der plejer at fange min guldørn. Ja. Er de fandme, hvad der er flotte? Ja. Det er helvede ting, mand. Hvad? Hvad skulle jeg komme ned med fisk for? Det er det ikke. Der er masser af fisk i søen, der er. Det er måske ikke. Har de andre fanget noget derovre? Ved du det? Ja, Peter han har fanget en i hvert fald, fordi at, han forærer den væk til en af vores andre kunder. Okay. Jo. Der er masser af fisk i søen, der er. Ja, måske ikke. Hvad fanger I den på? Jeg fanger den på en wobbler. Wobbler? Ja. Jeg fanger min på blink. Blink? Sådan. En sådan en ny slags wobbler, der er virkelig mulig. Er dem der fra Jesper, er de der japanske? Ja, altså... Hvad er nu Jesper hedder? Er det en lystfiskeri online, eller hvad? Ja, onlinefisker. Ja, onlinefiskeri, det går ikke? Jo. Eller sådan noget lignende. Ja. Jamen, han ved jo også, hvad der skal til. Nej, det er ikke den... Jeg ved ikke, om den er ny, men det er sådan, ja. Tænk på de andre med masser af det. Ja, det er en ny en. Det er nogen, vi har vist ham. Okay, men den er fra Jesper? Ja, det er ham selv, den eneste i Danmark. Jesper Kjærgaard, ja. Okay, på, hvad hedder det, onlinefiskeri? Ja. DK. Yes, jeg går lige lidt tættere på. Ja, men I får jo nok at slagte, så. Ja. Seks fisk. Nej, syv. Det er tre, ja. Ja, I har syv til sammen. Ja, men jeg er bedre til at give nogle derovre, fang flere. Okay. Så de har fundet hjemme. Ja. Godt. Og det er flot vejr. Ja. Nu så jeg, at du gik rundt med krum ryg igen. Ligesom i går. Har du fanget noget nu? Ja. Nej. Vil du vise mig den så? Ja, det er flot. Flot fisk. Og den er meget flottere end den i går. Ja, den er så også lidt. Den er flot. Ja, det er, har jeg da ikke slettet, det har jeg lagt ud. På det, jeg sagde, det skal være, som det er. Wow. Den er pæn, er det? Jo, den er så. Og meget mere... Okay, jo, den er sgu helt fin. Og rygfinden er lidt lille, men... Flot halefinden. Tag nu bare det billede. Jeg har jo taget det billede af det. Jeg står og filmer dig. Det var lige nerver. Ja, det kan jo ske, at de har nerver stadigvæk, og så sprætter de lige lidt. Den har altid brugt på kort. Ja, jamen, det er jo nerver simpelthen. Nå, det er dig, der får glæden af den. Hvad siger du? Det er dig, der får glæden af den. Ja, det er det. Det er vel flot. Det er ikke en sag. Jamen, ja, den skal da jo løbe nu. Ja, det vil sige, det er nerver. Det er ikke så varmt mere, så de kan faktisk godt. Ja. Men den skal lige have et slag og nok, så er det fint. Ja, selv fisk. Den er blevet aflige. Jeg kan godt se, at den brækker lidt i nakken der. Flot fisk. Det er pæn, den der. Ja, den er så. Det er da også cirka 2 kilo, jo. Godt. Ja. Yes. Kun er lidt mere. Nej, men bare den virker. Men det er den flue, du har taget fisk på i dag. To fisk indtil videre. Yes. Og den er belastet heroppe, så jeg kaster med sådan en her. Det er en ganske almindelig stang. Nå, ja, det er ikke engang en fluestang, du bruger bare en almindelig stang. Ja, ned til 0,5 den her. Ja, altså en lidt tungere flue, man kan bruge på en almindelig let stang. Yep. Godt. Så det...